succes, det er, troede jeg jo i mange år, grøn og ung som jeg var, at det handlede om succes i det forretningsmæssige liv, og også noget med bundlinje, at du er velhævende og så videre. I dag der har jeg jo fundet ud af, at det er, penge gør, giver en frihed, men de giver ikke en succes. Så jeg vil sige, er du rig på penge, så er du ikke nødvendigvis succesfuld. Det kan være, at man kan sige, at du har lavet en forretningsmæssig succes, men det handler ikke om din succes. Det handler om forretningsideens succes. Succes, det handler om balance imellem dit privatliv og dit arbejdsliv, i din mavefornemmelse, i din lyst til at stå ud af sengen om morgenen, i evnen til at trække vejret dybt ned i maven. Det er succes for mig, og det betyder at være i balance. Og være der, hvor man gerne vil være på et givet tidspunkt, sammen med dem, man gerne vil være sammen med, og have tilpas frihed til at have nogle ting, der er inden for rækkevidde. Helst ikke dem alle sammen, fordi så mister du simpelthen livskvaliteten og retningen, hvis ikke du har noget at drømme om og ønske og arbejde for. Så du skal altid føle dig på vej, men på et givet tidspunkt være det rigtige sted i forhold til, hvad du har sat dig for, så vil man antage, at man er succesfuld. Og det er selvfølgelig i kraftig balance med sine elskede børn og kone, forældre, og med arbejdet over på den anden vægtskål. For mig betyder arbejdet rigtig meget. Det er en stor del af mit jeg. Men hvis ikke det var årstiderne, så ville der bare være noget. Så ville jeg bare kaste mig over noget andet, jeg ville søge mønstret i. Men det skal være i balance med alle de beskrevne elementer. Så er man succesfuld. Og jeg føler mig succesfuld. Jeg føler mig privilegeret, at jeg har fundet min vej, der giver mening for mig og åbenbart også for andre, at kunne få lov at arbejde med det, der virkelig interesserer mig, som i øvrigt er mange forskellige ting. Det er succes for mig, og det føler jeg, at jeg faktisk har nået. Men samtidig, så den succesfølelse, det er jo ikke en, der kommer på et sekund, og så stopper den der. Du bliver nødt til, det er det flow igen, at du skal se det fortsætte, og se mønstret videreudvikle sig. Fordi du har lavet én ting, nu har vi lavet årstiderne, og vi fintuner på den, udvikler den med en masse på den, men vi vil gerne, jeg synes det er nævneværdigt at sige det, den fortsatte succes, det er jo en kontinuerlig følelse, der helst skulle være der, i forhold til at få en pris en dag og komme op på podiet, fordi du cykler hurtigst, eller gør noget, der betyder, at du bliver virkelig anerkendt. Det er måske succes, men det varer stort set et sekund eller fem, så forsvinder det. Det er fundament, der er. Det er det, der fortsat skal skabe din succesfølelse.